Nå, det er mig. Hej Carsten, det er Victor og Anne-Sophie. Jeg tror, vi er i gang med take 5 eller sådan noget, men vi prøver igen. Vi er i gang med noget kemi op, ikke rapport, fremlæggelse. Her kommer det. Vi har lavet noget fortælling for at finde ud af, hvilken indflydelse fortællingen har på pH-værdien. Og til fortællingen har vi den her formel, hvor vi skal finde ud af, hvor meget volumen første vi skal udtage, og det gør vi ved at gange med koncentrationen af den anden, med volumen af den anden, og derefter dividere med koncentrationen af den første. Vi har fået udleveret 2 forskellige stoffer, noget saltsyre og noget NaOH, og de har begge to været til at starte med 2 molær, og så skal vi fortynde dem til 1 mol og 0,1 mol og 0,01 mol. Og det har vi gjort ved hjælp af den her formel. Eller ved hjælp af den her formel har vi fundet ud af, hvor meget vi skal udtage af stoffet og blande i vores 50 ml. Yes. Vi har som et eksempel hernede i bunden af vores PowerPoint vist eksemplet fra 2 molær til 1 molær, og det sker som sagt både ved HCl og NaOH. Som det ses her, så er stofmængden N altså lige med den første del af højre side på vores ligning heroppe fra, altså C2 gange med V2. Vi har 1 mol per liter gange med 0,05 liter. Det har vi så divideret med vores koncentration, som er 2, og det får vi 0,025, og det er altså hvor meget, det er det antal volumen, vi skal tage ud af vores 2 molære HCl, og så blande det med demineraliseret vand, sådan så det til sidst kommer op på en volumen, der hedder 0,05 liter. Vi har så brugt de samme udregninger videre hen, og konstateret, at fremover vi skulle tage 5 ml fra vores C. For vores molær før, det vil sige, at vi skulle lave 0,01, skulle vi tage 5 ml af vores 1 molær og blande den med 0,025. Jo, det er rigtigt. Vi skal blande vores 5 ml indtil den kommer op til 50. Præcis. Det var det, jeg sagde. Så videre. Vi gider ikke tage det op, Carsten. Jeg håber, det er okay. Det her er pH og pH-beregning. Vores resultater ses ud til højre. Vi har for basen og for vores syre. Og så ellers så har vi ligningen her, da vi ved, at pH plus pOH giver 14, kan man ved at ren isolation, rent matematisk, finde ud af, at pH er lige med 14 minus pH, og pH er lige med 14 minus pOH. Derudover så ved man, at pH er lige med minus log af H3O plus, og at pOH er lige med 14 plus log af hvilket vil sige, at samtidig med ved man, at pOH er lige med 14 minus pH, og at samt at pH er lige med 14 plus log OH, og for at finde pH-værdien kan man også sige 14 minus pOH. Det ses tydeligt her, og vores resultater kan du lige få 5 sekunder til at kigge på. Og de stemmer rimelig godt overens med de undersøgelser, vi har lavet. Præcis, som kommer her. Og ja, som det ses, så jo mere vi fortyndede vores syre, jo højere blev pH-værdien. Vil du fortælle noget om, hvordan vi har målt pH-værdien? Det er altså mig, der har trukket det længste strå her, kan jeg være. Det er det korteste. Nej, jeg har trukket det længste i den her situation. Vi startede med, at vi havde vores computer, så downloadede vi det her program, som den her graf er taget fra, som hedder Logger-Pro. Det tog slet ikke lang tid. Det er især ikke, når man har en Mac. Og ud fra det, så havde vi en elektrode, som vi så henholdsvis først skyllede med demineraliseret vand for at sørge for, at den er ren, og så dyppede vi den ellers bare i vores fortynding, henholdsvis med vores 2 molær og 1 molær, alle dem der, for at regne
Okay, vi var så ikke i tomolær, kan jeg sige her. For at regne ud, Vi startede med en tomolær. for at regne ud pH-værdien, at det var rimelig simpelt, fordi vi stak den bare ned, og så optog vi dataerne, det kan ses herude på højre side. Så lavede vi en graf, der ses her. Og så skal vi lige huske, at hver gang vi havde dyppet ned i en ny fortænding, så skyllede vi den med demineraliseret vand, for at ikke at blande dem. Præcis. Og måle dem præcist. Og vi gjorde det her både med HCl og med natriumhydroxiden, og det ses her. Og med natrium var det jo så omvendt, den startede med en høj pH-værdi, og så jo mere vi fortyndede den, jo lavere blev pH-værdi. Det er jo tættere og tættere på neutral begge stofferne. Og neutral er jo, som vi ikke har sagt, men som er rimelig standardviden, det er 7. Altså nu ved du det. Og så tror jeg vil trykke her. Og så er der ikke mere tilbage. Og så vil jeg sige tak, og nu bliver jeg nødt til at lægge åbningen igen, fordi ellers skal vi stoppe den.